Vi er taget på en smuttur til Niedersachsen, og Vicky og jeg, vi skal i dag ud og ride på hest, fordi vi har besøgt en rideskole. Vi skal nyde de her fantastiske omgivelser ved Elben. Den her hest, det er Cruzy, det er Vicky's. Meget smukke, søde hest. Nu vil jeg smutte over på min Leiser, som står herovre. Man kan ikke sige rejseliv i Tyskland uden at sige frühstück eller morgenmad. For det kan de altså virkelig hernede. Vicky og jeg var blevet tippet om en mega hyggelig morgenmadscafé i den lille by Blekkede, hvor vi lige ville tanke op, inden vi skulle på hesteryg senere på dagen. Og så skulle vi afsted på ridetur langs Elben sammen med vores guide Hanna. Jeg vil ikke kalde mig for en klassisk hestepige. Jeg kan rigtig godt lide heste, og jeg har reddet før. Men jeg og Vicky skulle lige en tur på øvebanen, før vi rigtig skulle afsted. Og det var nok meget godt. Og så gik det ellers afsted i roligt tempo ud i det smukke, åbne landskab i Niedersachsen. Og hold nu op, hvor er det bare en fantastisk måde at opleve naturen på. Hestens rolige trav, fuglesang, solskin og frisk luft. Vores lille eventyr sluttede langs Elben, hvor Hannas bror Johan lavede måske nok den bedste burger, jeg har fået i mit liv, fra sin lille, hyggelige restaurant El Dorado. Hvor heldig har man lov at være. Så fandt Vicky og jeg faktisk vej hele vejen hernede til Elben på hesteryg, og vi har sat Leiser og Cruzy, vores heste, hernede i folden. Og nu er vi kommet til El Dorado, det her sted, hvor de laver så fantastiske burger. Det tør jeg godt sige. Ja, jeg er lidt øm bagi. Hvad siger du? Træk til noget at spise og slappe lidt af nu. Sammen her. Skål på dem.